De kommer bare hele tiden, de nyheder. Altså, det virker som om, vi har rigtig travlt. Det skal ske nu, og det skulle også være sket for mange år siden. Jeg kan godt lide, at det ikke bare er teoretisk det hele, men vi også lærer nogle redskaber til, hvordan vi kan ændre verden. Man lærer lidt af, hvordan andre folk de ligesom kommer igennem og løser det samme problem som dig. Du skal kunne ture og sige, jamen, jeg tror, at det også kan være på den her måde. Det er fedt at lave nogle projekter, som andre mennesker lige også får gavn af. Jeg drømmer om at bruge min uddannelse til at være med til at skabe nogle løsninger, så vi i fremtiden kan være på vores planet.